Vi er på Energimuseet i Bjerringbro for at snakke med Søren Pape om, hvem han egentlig er. Det skal du spørge alle mulige andre end mig om. Jeg forholder mig ikke til, hvad alle mulige andre partier mener. Jeg er jo ikke blevet leder af det her parti, men jeg skal ikke forholde mig til, hvad vores forskel er. Og alt med, hvad der er forskel, og hvem der tænker hvad, det er vel op til alle mulige andre at tænke over. Jeg har ikke sagt ret meget om ret mange politikområder. Sådan er politik jo blevet efterhånden. Altså, man ved altid, hvad Søren mener, og han udtrykker sig klart. Hvad er dit yndlings-tv-program? Jeg kan godt lide TV2. Du kan godt lide TV2. Jeg kan godt lide TV2. Du kan godt lide TV2. Jeg kan godt lide TV2. Du kan godt lide TV2. Altså. Sig det. Sig det. Jeg ved det godt. Søren, kom nu. Det er Vild med Dans, er det ikke dit yndlingsprogram? Nå.